Hjertelig velkommen alle sammen. Og Theo er med. Sig hej, Theo. I dag der skal vi nemlig tale om en smuk lille busk, som er rigtig god i læhegn, er rigtig godt i skovbrynene, er faktisk også rigtig fin til den vilde have, hvis man vel at mærke har lidt plads eller store krukker. Og det er rød kornel. Og den er da flot, hva'? Prøv at se. Total bordeaux-røde stængler. Og det her er en glimrende busk til den vilde have, fordi at den får nemlig rigtig gode, sådan nogle lidt beske bær, som fuglene elsker. Altså igen, ikke til mennesker, men rigtig godt til fugle. Og de sidder jo et godt stykke tid på busken. Og det vil jo sige, altså sådan noget som både solsorte og stære, men også, hvis man er så heldig at få silkehaler på besøg lidt tidligt, så kan man faktisk også godt se dem på dem her. Så fuglene elsker dem gevaldigt, og hjortevildet kan også godt lide at bide i dem. Og det gør ikke noget, fordi de er rigtig nemme og beskære. Så skyder de igen nemlig og bliver tættere og tættere og tættere. Og det hjælper hjortedyrene og harerne jo med, sådan så at vi får nogle rigtig dejlige tætte buske. Så er det jo en flot prydbusk, som virkelig er god, hvis man vil skabe en vis stemning i sin læhegn eller sin vilde have. Så helt sikkert en anbefalelse værdig. Og blomsterne er selvfølgelig også rigtig gode til visse biarter. Så plant endelig nogle rød kornel derhjemme. Hurtig info. Kornel, der er omtrent 25 arter, så vidt jeg husker, af kornel. Og i Danmark har vi jo et par stykker, blandt andet den røde. Vi kan også finde nogle andre prydsorter som grøn kornel, almindelig kornel osv. Og de kommer oprindeligt fra Mellemøsten og Kaukasus, her blandt også Danmark. De er primært i Østjylland, hvor der er lidt mere kalk i bunden. Men de kan sagtens vokse herude i Vestjylland, fordi at de kan holde til vind, og de kan holde til tørre bunde, ikke ret meget næring. De kan virkelig holde til nogle tæsk, for at sige det på godt jysk. Så, og det skal også lige siges, altså som dem, der går op i at lave dekorationer og pryd og sådan noget. Fantastisk plante til dekorationer. Og man kan flette med dem også. Så helt sikkert plant nogle af dem her i påsken. De er nemmere til stikling af også. Det var alt om den røde kornel. Vi ses næste gang. Hej hej!